Jeg tror, den er der. Ja, goddag, god eftermiddag. Jeg har fornøjelsen af at byde velkommen til årets jazz, amatør jazz festival, som vi afholder her på Malfabrikken i deres lokaliteter for andet år i træk. Det har vokset sig så stort, at i år kan vi byde på hele 7 big bands og 7 smågrupper, lige fra duoer til kvartetter. Det ser ud til, at der faktisk er et behov for at lave disse sammenrend af spilleglade amatør jazzmusikere. Det viser det med al tydelighed. Vi er 125 mand, der er mødt op til dagens begivenhed. Det er da noget. Jeg synes, det er et super godt initiativ, som Michael fra Unoderne har været primus motor i. Og det nyder vi stor gavn og glæde af. Så jeg håber, I får en rigtig, rigtig fornøjelig dag med et væld af god amatørjazzmusik. I dag indleder vi hernede i Brewpop med familieorkestret, grandfædrene Erbo og Nyholm, som vil spille noget dejlig duo-jazz af den forholdsvis blide karakter. Jeg kunne mærke eller høre ved opvarmningen, at der var sådan lidt fra den danske sangskat med. Det kan vi godt lide, når det bliver lidt jazzificeret. Så velkommen til Poul Nyholm og Torben Erbo. Er vi flere end, kan I høre, når jeg siger noget? Jeg siger jo. Du skal spille nu? Ja. Så flytter jeg lige den her. Men tak for velkomsten, og tak fordi I må være med i det her projekt, amatørjazz på Sus. Det er apropos, hedder vi familieorkestret, nu kommer familie og Torben familie. Er der nogen, der ikke er i familie? ja, vi mødte hinanden for et års tid siden i en anden sammenhæng og fandt så ud af, at vi skulle prøve at spille sammen, og det var jo meget sjovt, at vi så fandt ud af, at vi der rent faktisk også er i familie med hinanden. Det er ude på oldeforældreniveau, og det fælles. Og jeg ved, at orkester og pianisten i orkester, det er jo så Torben Erbo. Nej, nej, det er noget, der hedder. Vi spiller nogle forskellige musik, amerikanske standarder, danske og svenske, og hvad der nu falder til. Vi starter med det første nummer, som jeg vil sige det meget om. Det er meget apropos. Det hedder Old Folks. Thank you.
i den tradition, der hedder, at i den slags musik, der har man altid hyldet store byer. New York, og Wonderful Copenhagen, herovre i Stockholm, og så videre. Og det gør vi også. Men det er hunderbog. Er der nogen, der ved, hvad det er? Det er et kvarter i Odense, hvor der ligger en vej, der hedder J.L. Heibergs vej. Og der er det særlige ved den vej, og nummer 77 på den vej, at en pianist, der er til stede her i dag, han har boet, født og opvokset her, og han har skrevet et nummer, der hedder 77. Så det spiller nu. Thank you.
Hvor er det svært, man? Så brug ud af Bennemann. Han er i sikkert. Hans kone manglede arbejde. Og da Gustav den tredje, han ville sætte et slot på det, der hedder Hafka. En park lige ude nord for Stockholm. Naturskønt område med sommerfugle og et sætter. Nå, den korte historie var, at Bellman, han skrev simpelthen en ansøgning om, at fruen kunne få arbejde på det nye slot. Så ved jeg ikke, hvad der skete, men desværre så blev slottet ikke bygget. Jeg ved ikke, om han gik for lidt kongen eller hvad. Så skrev han bare om sangen og skrev om sommerfuglene på Harker. Fjerrigen Vingert synes på Harker. Kom her. Thank you.
Joshua Kogman, Kostman, tror han. Han skrev den her i... skrev han det her nummer. Siden han flyttede til Frankrig, og så flyttede han til Amerika, og der fik den så en amerikansk tekst. Og det er det, vi vil spille. Thank you.
Ja, vi, det er jo et stramt tidsprogram, der er her på den. Hvis vi ikke kan se det, så er det resten af det. Vi kigger lige lidt på det. Vi spiller lige et par numre mere. Og bevæger os til Sverige igen.
Ja. Vi har lige holdt orkestermøde. Det eneste, vi ved, at vi fortsætter med det næste nummer, som hedder Everything Happens to Me. Det må man sige, det er en af de kedelige historier. Den stakkels mand, han når han stod og spilte golf, så blev det regnet, at han har fået fest og klæder det ind indenfor. Han har fejlet, han har haft en bekymring. Og så får han en kæreste, og så er det helt godt. Men hun fyrer ham. Hun sender et brev. Hvis der er nogen, der husker et brev, det er hun sender et brev og får at bringe over det. Det er det underfremt. Hej, tak. Er det dig, jeg skulle tage lige? Så jeg vil spille det.
vi derhen, hvor vi bliver nødt til at spille vores ekstra nummer nu, fordi der er ikke mere tid. Og det er også, siger du. Jazzmusikere. Tak for nu.